Velkommen i Stald med Vækst. Der er fuld skrue på foråret udenfor, og det betyder svingende temperaturer. Og det har stor indflydelse inde i stallen også, og på klimaet, og hvordan det er derinde. Derfor er det meget vigtigt at være sikker på, at indstillingen er korrekt. For der kan være meget forskel på, hvordan temperaturen er i stallen midt på dagen, og så hvordan den er i løbet af natten. Der er en masse forskellige retningslinjer for, hvordan temperaturen og klimaet skal være i stallen. Vi har en model her, hvor det er lidt simpelt og meget overskueligt. Og så har vi en anden fra koncept Smågris, hvor der er lidt flere detaljer med for, hvordan det skal være. Det er mindst lige så vigtigt at gå igennem stallen og bruge den sunde fornuft og det gode landmandskab og se, jamen, hvordan ligger grisene. Ser det ud, som om de fryser? Er de langhårede, eller ligger de og klumper op i hjørnet? For en ting er at have en rigtig indstilling og en god strategi. Det næste er, hvordan agerer grisene ud fra, hvordan klimaet er. Med svingende temperaturer kan der godt være behov for overbrusning midt på dagen. Og derfor er det så vigtigt, at man også er klar på det, så man kommer i gang rettidigt og ikke kommer bagefter og måske skal ende med at feje møg ud af lejerne. Det er en god idé lige at have afkalket dysserne, hvis det er ved at være et halvt år siden, man har brugt dem sidst. Og ellers kontrollere indstillingen også er, som det skal være, afhængig af, hvor varmt det er udenfor. Når man har den daglige rutine i stallen, er det vigtigt at være meget opmærksom på nu her foråret, hvis der begynder at være antræk til svitteri oppe i stierne. Så er det vigtigt at komme i gang med overbrusningen med det samme, så man derved undgår at skal feje møg ud af stierne senere. Sørg altid for at have gennemgået indstillinger i styringen, så man er sikker på, at alt står, som det skal være. Typisk vil der jo være stillet på det hele under vask og under udtørring, så for at sikre, at tingene er, som det skal være, inden grisene kommer ind, bør de forskellige settings gennemgås.